En af de nok mest kendte teorier, vi i dag bruger i fysik, er det man kalder kvantemekanik, som er en teori, der primært beskriver, hvordan små partikler opfører sig. Teorien blev udviklet i starten af 1900-tallet, da man i diverse forsøg begyndte at observere en række underlige fænomener, som man ikke kunne forklare ved hjælp af den på det tidspunkt etablerede fysik. Disse fænomener var derfor årsagen til, at man var nødt til at udvikle kvantemekanikken. Man kan hovedsageligt kode de essentielle forsøg ned til to forskellige forsøg, der tilsammen indkapsler, hvad der essentielt er galt med den klassiske mekanik. Det første, og nok også mest berømte forsøg, er det såkaldte dobbeltspalteforsøg. Dette forsøg går ud på, at vi har en elektronkanon, der sender elektroner afsted enkeltvis. Vi har så en plade med to huller i, hvor vi er i stand til at blokere hullerne hver for sig. Bagved har vi en anden plade, der er i stand til at registrere, hvor elektronen rammer. Hvis vi blokerer på det nederste hul og tænder for elektronkanonen, så ser vi, at der på pladen, der registrerer elektronerne, kommer et mønster, som vi forventer, hvor flest elektroner rammer lige uden for hullet, og færre elektroner rammer væk fra hullet. Hvis vi så blokerer det øverste hul og sender elektronerne gennem det nederste hul, så får vi som forventeligt præcis samme mønster som før, bare hvor fordelingen af elektroner har rykket sig lidt. Hvis vi i stedet åbner for begge huller og tænder for elektronkanonen, så ser vi nu, at dette giver et diffraktionsmønster på skærmen, der registrerer elektronerne. Dette mønster kan kun forklares, hvis elektronerne kan betragtes som en bølge. Det andet forsøg er ikke forsøg i samme forstand som dobbeltspalteforsøget, men mere en observation man gjorde sig, da man observerede atomer og hvordan de er bygget op. Man lagde nemlig mærke til, at simple atomer som f.eks. hydrogen udsender lys med helt specifikke bølgelængder. Og ikke nok med det, alle hydrogenatomer i hele universet udsender lys med de helt samme, helt specifikke bølgelængder. Denne effekt forklarer man ved, at elektronerne i atomerne kun kan befinde sig i helt bestemte baner, der hver kræver helt specifik energi at befinde sig i. Og når elektronerne hopper mellem disse baner, udsender eller optager de lys med energier, der svarer til energiforskellen mellem disse baner. Disse eksperimentelle resultater kan ikke forklares via den klassiske fysik, og det blev derfor åbenlyst for datidens fysikere, at en ny form for fysik var nødvendig. En ting vi dog skal være meget opmærksom på er, at vi ikke kalder disse forsøg for grundlaget for kvantemekanik. For selvom at forsøgene sætter i gang i opfyldelsen af teorien, så er det ikke dem, der i dag danner det teoretiske grundlag for, hvordan den virker. En måde man kan overbevise sig selv om dette på, er ved at betragte den klassiske fysik. Vi kan nemlig i den klassiske fysik observere en masse fænomener, som f.eks. en kugle, der triller ned ad en skrå kant, et pendul, der svinger, eller et æble, der falder ned fra et træ. Disse fænomener får enhver fysiker til at tænke, og er årsagen til, at Newton udviklede den klassiske mekanik. Men de er ikke grundlaget for den klassiske mekanik. Newton går nemlig den anden vej rundt og postulerer til aksiomer, der tilsammen forklarer alle disse fænomener. Disse aksiomer er Newtons tre love, og den første siger, at hvis kraften på en partikel er lig 0, så vil dens hastighed forblive uændret. Den anden siger, at hvis der er en kraft på en partikel, så vil kraften være lig med differentialet af impulsen. Eller sagt på en anden måde, kraften vil være lig med ændringen af impulsen. Den tredje lov siger så, at hvis vi har en kraft i den ene retning, så vil vi have en lige så stor, men modsatrettet kraft i den anden retning. Det fantastiske ved disse aksiomer er, at vi ud fra dem er i stand til at udlede alle regler for, hvordan partikler opfører sig klassisk, hvis de bliver udsat for en kraft. Det kan her mærke til, at vi ikke siger noget om, hvordan kraften opstår, eller hvilke mekanismer, der årsager til, at kraften overhovedet er der. Det eneste, vi siger noget om, er, hvordan partiklen opfører sig, hvis den bliver udsat for en kraft. Så hvorfor er dette relevant for kvantemekanik? Jo, for på samme måde, som vi i klassisk mekanik kan opstille et sæt af aktioner, for hvordan partikler skal interagere med hinanden, hvis de bliver udsat for en kraft, så er vi i kvantemekanik i stand til at opstille et sæt af love og regler, for hvordan partikler skal opføre sig, hvis de bliver påvirket af en eller flere kræfter. Det vil sige, at vi nu er gået fra at have et par mærkelige forsøg, der giver nogle resultater, der ikke kan forklares, til en teori, der forklarer, hvorfor vi får disse mærkelige resultater. Et godt spørgsmål at stille sig selv her er, at hvordan kan vi bare lige pludselig sådan gøre det her? Er der ikke en eller anden mellemfase, vi først skal igennem, før vi kan postulere en underliggende sammenhæng mellem de forskellige eksperimentelle resultater? Hvordan man end vender og drejer det, så kan vi altid vende tilbage til Newtons klassiske teori og spørge, hvilken evidens har vi for, at Newtons lov skal se ud præcis som de gør. Hvis vi tænker over det, så har vi reelt ikke anden evidens, end at alt hvad teorien forudsiger, der skal ske, rent faktisk ender med at ske. Det vil sige, at lige meget hvad vi spørger teorien om, så giver det nogle svar, der passer med, hvad vi måler. I hvert fald når vi spørger om ting i den klassiske regime. Det samme er gældende for kvantemekanikken. Vi har nemlig den særlige situation, at kvantemekanikkens love og regler kan koges ned til et sæt af grundlæggende aktioner, der sammen faktisk forudser alle de mærkelige fænomener, vi observerer, når vi laver forsøg, der skal teste dem. Disse aktioner er 1. For at et system kan betragtes som kvantemekanisk, så skal systemets bølgefunktion opfylde Schrödinger-ligningen. 2. Det absolutte kvadrat af bølgefunktionen angiver sandsynlighedsfordelingen af bølgefunktionen, og denne må nødvendigvis give 1, hvis man integrerer over hele rummet. 3. Hvis man ønsker at måle en størrelse eller værdi af en observabel for et system, så skal man udregne forventningsværdien af denne observabel, hvor forventningsværdien af gennemsnittet af uendelig mange målinger af observablen. Q-hat er operatoren, som måler værdien. Klassisk kan alle værdier udtrykkes som en kombination af sted og impuls. For eksempel kan kinetisk energi udtrykkes som p i anden over 2m, acceleration kan udtrykkes som den tidsoverledte af impulsen divideret med massen, og tyngde energi kan udtrykkes som m gange g gange h. En operator er altså bare det samme som den klassiske værdi,
bare hvor man har erstattet P med phat. Impulsoperatoren kan så udledes fra Schrödinger-ligningen ved at tage den tidsafledte af forventningsværdien for x, og så bare gange med massen. X-operatoren er nemlig bare lig med x. Ud fra disse tre aktioner er det faktisk muligt at udlede alle de mærkelige konsekvenser, vi kender fra kvantemekanikken, som f.eks. Heisenbergs usikkerhedsrelation, superpositions sammenhæng med tidsudvikling, bølgeegenskaber ved partikler og kvantisering af energiniveauer i atomer, som jo netop var de forsøg, der satte hele spekulationen med hensyn til opfindelsen af kvantemekanikken i gang. Da disse egenskaber er meget matematisk tunge at gennemgå og generelt vise, vil vi holde os til det simpleste eksempel her, nemlig at vise, at kvantisering af energiniveauer for en løsning til Schrödinger-ligningen skyldes vores rammebetingelser. Man kan også argumentere for, at bølgebeskrivelsen af partikler er det nemmeste at vise, da Schrödinger-ligningen jo er en bølgeligning i sig selv. Dog skal man igennem en del besvær for matematisk at få de resultater frem, som man observerer, så derfor vil vi ikke gøre det her. Men tilbage til kvantisering af energiniveauerne. For at vise det, skal vi først udlede den tidsuafhængige Schrödinger-ligning. Det gøres ved at antage separationer af variable, hvor vi ser bølgefunktionen som et produkt af to funktioner, der hver afhænger af deres egen variabel. Derefter samler vi alle variabler af en type på venstre side, og alle variabler af den anden type på højre side. Da hver side afhænger af hver sin variabel, men samtidig skal være lige med hinanden til alle tider og steder, vil det betyde, at de hver er lige med den samme konstant, som vi så kan kalde E. Grunden til, at vi kalder denne konstant for E, er, at denne konstant faktisk angiver energien i systemet. Årsagen til dette skal findes i definitionen af Schrödinger-ligningen. Vi kan nemlig omskrive den tidsuafhængige Schrödinger-ligning, så vi inde i parentesen på venstre side har et udtryk, vi kan identificere med den samlede energi af systemet. Vi skal her huske på vores udtryk for impulsoperatoren, hvor vi kan opskrive phat i anden over 2m, som vi jo tidligere har identificeret som den kinetiske energi. Dette ser vi er identisk med det første led inde i parentesen. V af x er i sig selv udtrykt i enheder af energi, og denne angiver den potentielle energi, som systemet har. Vi har så, at den totale energi af et hvilket som helst system kan opskrives som den kinetiske energi plus den potentielle energi. Dette kaldes også for Hamilton-operatoren, efter fysikeren William Rowan Hamilton, som udviklede Hamilton-formalismen, som kan bruges til at beskrive alle klassiske systemer. Denne formalisme er stort set identisk med Schrödinger-ligningen, bare hvor man i stedet for at bruge operatorer, bruger de egentlige værdier, og man gør derfor ofte det, at man opskriver den tidsuafhængige Schrödinger-ligning i termer af Hamilton-operatoren. Men tilbage til kvantiseringen af energiniveauerne. Det nemmeste eksempel, hvor man kan vise dette, er nok den uendelige potentialbrønd i en dimension. Her har man et potentiale, der er uendeligt stort, når x er mindre end 0, og når x er større end L, og 0, når x er mellem de to værdier. Når man begynder at arbejde med uendeligheder, bliver alt en smule funky. Det er nemlig sådan, at hvis potentialet er uendeligt stort, så skal partiklen have uendelig meget energi for at være der, hvor potentialet er uendeligt stort. Dette kan selvsagt ikke lade sig gøre, og man løser dette ved kun at betragte, at partiklen kan befinde sig nede i brønden. Når vi gør dette, så får vi dog den konsekvens, at sandsynligheden for at finde partiklen i punkterne x lig med 0 og x lig med L må være lig med 0, da potentialet i disse jo er uendeligt. Det vi skal gøre er altså at løse Schrödinger-ligningen i intervallet x lig med 0 til L, hvor potentialet er 0, og med rammebetingelserne at psi af x er lig med 0 for x lig med 0 og L. Dette gør os i stand til at omskrive Schrödinger-ligningen til en form, som vi allerede kender løsningen til. Den generelle løsning til denne ligning er en sum af to eksponentialfunktioner. Vi kan dog ret hurtigt omskrive denne løsning, hvis vi benytter formlen for komplekse eksponentialer. Vores rammebetingelser siger nemlig, at psi til 0 er lig med 0, og da cosinus til 0 er lig med 1, kan vores funktion ikke indeholde noget cosinusled. Vi skal derfor kombinere konstanterne a og b, således at de får udtrykket til at blive en sinusfunktion. Dette gøres ved hjælp af sinusformlen, hvorfra vi ser, at a er lig med minus b, hvor vi kan inkludere i'et i udtrykket, så psi bliver reel, og vi får derfor vores løsning. Det er dog sådan, at med de rammebetingelser vi har, er det også muligt at opstille en anden løsning, som nødvendigvis må være lig med denne løsning. En anden løsning kan findes ved at betragte sinusfunktionen som helhed, og inkludere at sinus til x er lig med 0, når x er lig med 0 eller L. Vi ser nemlig, at hvis x er lig med 0, så er udtrykket inde i sinusfunktionen også lig med 0, hvilket gør, at hele sinusfunktionen bliver 0. Og når x er lig med L, så er udtrykket inde i sinusfunktionen n gange pi, hvilket vi jo alle sammen ved også giver 0. Læg her mærke til, at vi har indført konstanten n, som er et naturligt tal. Dette tal er ikke indført af nogen fysisk årsag. Det er alene indført af den årsag, at matematikken i problemet fortæller os, at den mest generelle løsning, vi kan forestille os, indeholder dette n, og derfor bliver vi nødt til at inkludere det. Det udtryk, der står inde i sinusfunktionen i den første løsning, er jo bare en konstant, og denne konstant må nødvendigvis være lig med konstanten, der står inde i vores andet udtryk. Vi kan derfor tage de to konstanter og sætte dem lig med hinanden. Dette gør det muligt for os at isolere energien E, så vi kan udtrykke energien ved hjælp af alle de andre konstanter. Vi ser derfor, at energien kun afhænger af konstanter, hvor konstanterne pi, m og l alle sammen er bestemt på forhånd. Det eneste, der derfor er tilbage, som vi kan skrue på, er konstanten n. Denne har vi dog bestemt til at være et naturligt tal, så vi ser, at vores energier ikke er kontinuære, men i stedet springer i forskellige intervaller, hvilket medfører, at vores energier er kvantiserede.
Denne kvantisering er en matematisk konsekvens af, hvordan Schrödinger-ligningen er sat op, og det er vores rammebetingelser, der bestemmer, hvordan den kommer til udtryk. Derfor bliver n kaldt for et kvantetal. Det er faktisk sådan, at det er antallet af variable, der bestemmer antallet af kvantetal. Så når man skal udregne energiniveauerne i hydrogenatomet, så sætter man Schrödinger-ligningen op, så den er i 3 dimensioner og har et elektromagnetisk potentiale. Da den kraft, der holder elektronen fast omkring atomkernen, er den elektromagnetiske kraft. Når man gør dette, så får man, at elektronens bølgefunktion har 3 kvantetal, som man kalder n, l og m, men at energierne E kun afhænger af n. Og de energier, man forudser ved at løse Schrödinger-ligningen på denne måde, passer nærmest helt perfekt med, hvad man observerer, når man laver eksperimenter, der tester det. Man kan ligeledes på samme måde udlede alle de andre interessante konsekvenser af kvantemekanikken, vi ellers har nævnt, ved at benytte de 3 grundlæggende aksiomer, vi definerede i starten. Og når man laver forsøg, hvor man vil teste disse konsekvenser, så får man også her, at data og teori stemmer helt exceptionelt overens. Så lad os lige samle alle trådene her til sidst, og opsummere, hvad vi har snakket om. Nemlig, at hele den kvantemekaniske teori grundlæggende er bygget op omkring 3 basale aksiomer. Disse aksiomer er ikke udledt nogen steder fra, men er postulater, der siger noget om de love og regler, der gælder for alle partikler. Det lyder måske mærkeligt til at starte med. Hvordan kan vi bare sådan ud af det blå påstå, at alle partikler opfører sig på en helt bestemt måde? Men hvis man dykker ned i andre teorier, som f.eks. den newtonske mekanik, så finder man ret hurtigt ud af, at alle teorier faktisk har det til fælles, at de alle i bund og grund indeholder et sæt af aksiomer, der fungerer som postulater for, hvorfor de love, som teorien indeholder, ser ud som de gør. Med kvantemekanik er det dog muligt at få en idé om, hvorfor man har postuleret aktionerne på den måde, man har, da inspirationen til dem klart kommer fra den klassiske hamiltonske mekanik. Måden hvorpå man tester, om disse aksiomer rent faktisk beskriver virkeligheden, eller om de bare er det rene volapyk, er ved at udlede en masse konsekvenser af disse aksiomer, og så lave forsøg, der tester disse konsekvenser. Hvilket vi så et eksempel på, da vi udledte kvantisering af energiniveauerne. Så nu har vi det. Grundlaget for kvantemekanik er 3 matematiske aksiomer, hvor der reelt ikke er nogen årsag til, at de ser ud som de gør. Men vi betragter dem i dag alligevel som sande, da alt hvad de forudsiger kan testes ved at lave eksperimenter, og hver gang man gør det, så får man resultater, der stemmer overens med hvad teorien og aktionerne forudser.